Ej, ej, ej. Okay, vi er den samme person. Vi, ja. I hørte det her først. Det er lige den samme person. Godt. Det gipper ikke dybt nede i maven på mig i frustration. Hvorimod, hvis du fortæller mig, at vi kan rykke på et valg, ja, så begynder min sådan retfærdighedssanser at træde op. I dag skal vi ud og køre i en BMW i7 M70. Og det er den absolut største elbil, BMW overhovedet har. Og så er den spækket med kunstig intelligens. Og det tror jeg lige er noget på min næste gæst. Du lytter til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX. Din vært er Emil Thorup. Velkommen til Shotgun. Vi er på vej ud for at hente Tina Dyr Dupont, som er ekspert i to af mine yndlingsområder. Lige krydsfeltet mellem sundhed og kunstig intelligens. Og jeg sidder og peger på dig her med den her aura-ring, som jo er, kan man sige, er jo basically en kombination af det. Det er noget tech, det er noget artificial intelligence, det er sundhed, og det skal vi snakke om, hvordan firmaer bruger og misbruger for at komme ind i hjernen på os. Det glæder mig sindssygt, sindssygt meget til. Jeg har masser af spørgsmål. Hvad siger du så? Det her, jeg kan ikke finde at lukke døren igen. Den klæder dig, Emil. Det er verdens lækreste elbil. Hej. Goddag. Hej. Dejligt, du vil være med. Dejligt, jeg må være med. Og fordi du skal jo... Du skal jo snakke om mine to yndlingsemner. Kunstig intelligens og sådan lidt sundhedsagtigt, eller i hvert fald måske mental sundhed. Ja. Og du skal ikke være sådan en skræmme kampagne, men jeg vil alligevel godt advare om stærke billeder. Er det sådan, man siger i TV-visen? Fordi vi kommer til at sige, vi får nogle sandheder på bordet i dag. Ja, om hvordan kunstig intelligens jo lige nu bliver fremstillet som det bedste, der er sket for verden, og ChatGPT, og alle har det nemt. Men der er også en slagside til det. Og det ved du lidt mere om, end jeg gør. Jeg ved i hvert fald lidt om, hvad der ruller inde bag algoritmegardinerne, ikke? Og hvordan det bliver brugt, måske lidt mere, kan man sige, overlagt, end vi måske går og tænker, når man bare åbner sin Instagram eller TikTok. Men det er jo ikke kun de store, det er også mindre brands, der også kan finde ud af det her. Det må man sige, ja. Hvis man har de rigtige folk siddende, så er det i hvert fald nemt at bygge noget, der kan bruges forkert. Så hvor folk vil blive derinde, og det er det, der fucker med vores mentale sundhed, ikke? Ja, præcis. Og du også, og jeg kan sige, du har også sådan en her. Yes. Har du tjekket din sleep score? Nej, det har jeg faktisk ikke i dag. Heller ikke mig. Ej, det kan være, vi skal gøre det sammen. Ja, kan vi gøre den? Skal vi lige tjekke. Hvor godt vi har sovet, også, eller hvor klar vi er. Den giver også sådan en readiness, hvor klar man er i løbet af dagen. Ja. Det er jo også artificial intelligence. Ja. Men det er jo en god måde. Er du glad for det her, eller synes du, det er negativt? Altså, jeg er meget glad for det. Okay. Der er jo også noget, der hedder afhængighed der, ikke? Så folk bliver afhængige. Man skal tjekke det. Man kan ikke gå i gang med dagen, før man ved, hvad der er. Jeg prøver virkelig at lægge det på hylde. Lad os prøve at kigge en gang. Yes, lad os komme indenfor. Det gør vi. Hvorfor ved du noget om kunstig intelligens? Altså, du er en pige fra Fyn, fornemmer jeg ligesom. Jeg kan jo genkende det, ikke? Altså, på 10 km afstand. Hvordan ender du? Det bliver du nødt til at lige fortælle mig, hvordan du ligesom er kommet til... Ja. Til det. Jamen, det er faktisk fordi, at jeg har altid, lige siden jeg var barn, været ligesom dig, interesseret i biler og hi-fi Jeg tegnede jo anlæg. Er det rigtigt? Og sci-fi. Ej, jeg har så mange sci-fi anbefalinger til. Det tager vi lige off-game. Bilateralt. Nå, undskyld. Fortsæt. Ja, men hvad hedder det? Så jeg har altid sådan, du ved, levet lidt i fremtiden, og været sindssygt god til at spotte tendenser og se sammenhæng og alt sådan noget. Det er sjovt. Og så lander jeg jo så, nogen tror jo på noget større bevidsthed. Det gør jo også lidt, altså... Karma, jeg er meget karma og holistisk og sådan noget. Okay, vi er den samme person. I hørte det her først. Det er lige den samme person. Godt. Og hvad hedder det? Og så vil skæbnen, at jeg lander en elevplads i TDC af alle steder. Og, wow. Og TDC, som hvad? Som noget... Det var som salgsassistentelev, faktisk. Men TDC-koncernen var jo allerede tilbage i gammel tid, hvor Henning Dyremose var CEO. Meget datadrevne. Ja. Før datadreven blev en ting. Ja, lige præcis. Og de har jo levet i Burning-platform nærmest altid. Så det der med at kunne forklare, hvad der skete bagud... Hvad betyder hvad Burning-platform, hvis du lige forklarer det til det der med, at ting ændrer ligesom... Ændrer sig hele under brænding, og der er hele tiden en eller anden form for krise. Man skal hele tiden sælges til en ny kapitalfond, eller du ved, så man er nødt til at virkelig kende sin forretning og kunne navigere hurtigt og kunne hele tiden file til på parametre, og der er data jo bare en gigagave, fordi man kan målrette sine indsatser. Det må man sige. Væsentligt. Det kender vi jo altid også med vores ringe, ikke? Jo. Men så i en meget ung alder bliver jeg salgschef i TDC-koncernen, og der er jo data på alt, ned i real time.
Så jeg lærer lynhurtigt det der med, hvordan skal man drive et stort salgsteam på 30 sælgere igennem data, både på kundetilfredshed og taletid og ja, performanceparameter og salg og hitrater og alt sådan noget. Og det starter egentlig der, og så op igennem min karriere bliver jeg så ansvarlig for at være application owner på forskellige systemer, understøttende okay. IT-systemer, som det kunne være sådan noget som callcenter-platforme, hvor der ryger en masse data ind og ud igennem, eller chat-systemer og alt sådan noget. Og det gør så, at da jeg på et tidspunkt så skal springe ud som selvstændig, så bliver det faktisk i at hjælpe corporate-livet med at lave digital transformation. Og det er vel den spæde start til kunstig intelligens. Altså det er jo ikke lige der, at det starter og slutter her. Det har jo hele tiden været der. Det er jo, der er jo en masse embedded AI i det. Og en meget, meget, meget simpel algoritme er jo også AI i et andet omfang. Ikke? Lige præcis. Og så kan man sige, sideløbende med det, så arbejder jeg jo egentlig også i fitnessindustrien og uddannet inden for anatomi og fysiologi og yogainstruktør. Okay, så du har også en personlig sådan, interesse i kroppen og sundhed og forstår ligesom det apparat også, ikke? Jo. Det er jo en interessant kobling, som jeg synes, man sjældent møder. Ja. Altså, det kødelige verden og det sådan, kan man sige, tekniske og det teknologiske, det er en sjældent kobling. Præcis. Og der er det så, at jeg sådan for nogle år siden, måske 6-7 år siden, pludselig indser, jeg har altid sådan tænkt, hvad er det? Altså, Einstein sagde også det der med, at man ligesom har et infinity loop, hvor man nogle gange kobler to områder, og så udvikler sig noget nyt. Og tænkte, er det den der hele den der offline-verden, jeg lever i, hvor vi er meget nede i kroppen og det holistiske? Ja. Og så det der sci-fi og AI og teknologi. Altså, hvor pokker er det, de to ting skal smelte sammen for mig? Ja. Og der opdagede jeg et felt, der hed Effective Computing, som handler om at sætte menneskets sanser og følelser på formel. Og det er lige præcis der, at dialogen begynder at blive interessant. Det er jo den her i nødskal, jo. Det er den her i nødskal, men det er også den, som alle de største brands i verden har forstået at knække, fordi de har jo hele ingeniørholdet siddende til at lave growth hacking, hvor de udnytter den menneskelige psykologi. Hvordan? Hvor kommer nogle eksempler? Jamen, det kunne være for eksempel sådan nogen som Instagram, som har nogle algoritmer, hvor at man laver noget, der hedder like throttling, som egentlig handler om at glatte ud i, hvor hurtigt kommer din like. Så lad os nu sige, at du lægger noget op omkring longevity. Kun godt content. Snabel af Emil Thorup. Ja, det føler mig. Ja, lige præcis. Må ikke gøre det i forvejen. Og hvad hedder det? Og der, hvis nu du lægger et billede op der, og du faktisk inden for de første 2-3 minutter får 50-60 likes, så gør man algoritmen bevidst det, at den tilbageholder dine likes. Nej, jo, fordi, er de ikke i real time? Nej, det er de ikke. Hvad fortæller du mig? Det er rigtigt. Det er det, vi kalder like delay. Eller hvad like snakker delay. Du? Det er netop det går ud på. Det er jo meningen, at nogen liker, så skal jeg da kunne se de like. Jeg kan da ikke holde mine likes tilbage. Ja, men det er da en menneskeret. Det er, men det gør jeg de, Emil. Jeg går til hak. Ja. Menneskeretdomstolen. Ja. Og hvorfor gør de det, Emil? Ja, hvorfor gør de det? Jamen det gør de, fordi at så sidder du jo og tjekker dine likes hele tiden, og når du er... Det er så ikke, at jeg er forhåbentlig glad. Men det gør størstedelen, fordi at vi har jo i vores hjerner et imperativ, der gør, at vi vil gerne være en del af flokken. Selvfølgelig. Vi vil gerne anerkende. Det udløser dopamin. Det er jo også for at overleve. Altså det har været survival at være en del af flokken. Ikke? Altså, hvis du ikke passede ind, så lå du derude og rallede sammen med tigerne. Ikke? Yes, og det er jo det gælder her digitalt også. Og det, der så sker, når du er i anticipation mode, det er, så tjekker du hele tiden. Og det er jo online-tid. Det er reklamekroner. Og det er det eneste, de går op i. Ja, de er fuldstændig ligeglade med dig og mig. Ja. Men det næste, der så sker, det er, at så kommer du jo ned i et low, hvor du ikke føler dig anerkendt. Kan folk ikke lide mit content? Du når at blive i tvivl om dig selv. Og når de så slipper dine likes... Kæmpe dopamin. Ja, fordi... Men hvorfor ikke bare gøre det lineært? Fordi så giver det slet ikke de samme høje og lave, eller lige præcis. Ah, okay, det høje kick, det er lidt ligesom at, med fødevarene, vi også talte lidt om. Ikke? Ja, altså det her med, at jo mere de kan gøre dig afhængig, jo mere bliver du på platformen, jo mere kan de sælge din opmærksomhed til. Så det er ligesom at lave den perfekte donut, hvor den har den perfekte mængde fedt og protein og sukker. Ja. Den perfekte bid, bare en Insta-online-bid. Men Instagram er jo ikke det eneste. Det er vel ikke både Meta, det er vel også TikTok, og det er vel alle... De gør de alle sammen. Selv LinkedIn gør det, at der skal du også sikre, at du har et netværk, der kan like dine opdateringer inden for de første 10 minutter, ellers så får du simpelthen ikke et reach. Så det er godt at have boostergrupper. Altså, det er simpelthen under al kritik, det her. Altså, må jeg bare sige, jeg er simpelthen i chok over, hvor nederen virksomheder er. Ja, det er... Fordi hvad gør det ved mennesker? Det er vel det, du, kan man sige,
har beskæftiget dig lidt med, ikke? Jo. Jamen altså, det gør jo selvfølgelig, at vi bruger uhensigtsmæssigt meget tid på vores skærme, i stedet for at bruge den på at kigge hinanden i øjnene. Det, man siger jo, det påvirker jo både dating og selvværd og alt muligt andet, at altså, unge amerikanere kommer væsentligt senere i gang med at date, for eksempel. Fordi det forbringer, kan man sige, deres selvbillede ja, og sociale kompetencer. Og sociale kompetencer, også, ja, præcis. Så der kan være en del konsekvenser ved de her ting, hvis okay. ikke vi får det reguleret og styret lidt bedre. Så hvis du skal ligesom, vi kan godt lige gøre det lidt firkantet her i programmet. Mm. Så du er ligesom nu, hvis du taler om, hvad du har arbejdet med det her felt i ret lang tid, kan man sige, og været interesseret dig for sådan de her forskellige felter, som på en eller anden måde laver et lille krydsfelt, et lille venndiagram, hvor inde i midten der opererer du mellem sådan kroppen og det der foregår, psyken og sanserne, og så det digitale fremtiden. Så vi har jo ligesom fået defineret, hvad er problemet? Problemet er, at det her bliver brugt til noget negativt. Ja. Altså, det er jo nudging, altså, som du kan bruge. Jeg har også haft Sille Krukov, hun er så også en nudging-ekspert, og hun fortalte mig det der med, at nudging er jo for eksempel, at man skulle tage sikkerhedsselen på, så derfor så bimler og bamler bilen eller striberne på vejen. Der er masser af super positiv nudging. Ja. Der er også masser af negativ nudging, hvorfor de sætter slikket op foran i der, hvor du står i kø. Ja. Så det er jo svært at sige nej til. Så det er jo... Der er jo kræfter, der er positive og negative. Det er de jo som udgangspunkt. Ja. Så problemet er, at lige nu vinder de onde kræfter. Nu siger vi, det gør vi, det stiller vi det meget firkantet op. Eller hvad? Ja, altså lige nu er vi jo teknologifascineret. Vi er ligesom børn i en slikbutik, ikke? Ja. Altså vi vil bare have det hele kan lade sig gøre. Vi er kritiske omkring det. Ja, vi kan ikke få nok. Jamen jeg tror, problemet er også, at rigtig mange jo ikke gennemskuer det. De ved jo ikke, hvad det er, der sker. Det er det, vi skal snakke om i dag. Fordi vi skal finde ud af, hvordan kommer man over på den anden side? Hvordan bliver man den person, der er kritisk omkring det, uden at lyde som sølvpapirshat? Altså det gad jeg godt vide noget mere om, at have mine argumenter i orden, når man sidder med folk. For alle kan jo godt se, om Instagram er dårligt for børn. Jamen, også for dig. Du er voksen. Ja. Det er også fucking lort for dig. Ja, altså jeg tror jo, altså i forhold til det her med teknologi, så skal man også passe på, at det ikke bliver, altså jeg nyder faktisk en gang imellem at sætte mig ned og så se ligegyldige reels og grine af... Ja, vi ser også TikTok en gang imellem. Men jeg sætter en alarm altså. Fordi ellers er det rigtigt, så går tiden hurtigt, ikke? Men altså nogle gange har man også brug for noget bare at grine af, og noget, der ikke er så seriøst og dybt og alt muligt andet. Og det vil jeg gerne indrømme. Så tager jeg lige sådan en reels-tråd, hvor jeg deler ud til, jeg ved ikke hvor mange. Og så har jeg fået godt grin, og så har fået lidt dopamin, og det er dejligt. Men der, hvor man jo skal passe på, det er jo det der med, at det ikke tager overhånd. Okay. Ikke? Men jeg tror, der kommer et tidspunkt, hvor selvfølgelig kommer der noget mere regulering, men jeg tror også, der kommer et tidspunkt, lidt ligesom vi i 80'erne sad og røg i bilerne med børn på bagsædet. Ja, det er klart. Altså, der kommer et tidspunkt, hvor vi kan mærke, så får vi sgu lidt teknologiledet, man får ondt i nakken, man bliver... Og så ender det med, at man lægger det fra sig. Så, du ved. Så det tror bare, det er et spørgsmål om tid, men man kan vel godt proaktivt gøre et eller andet, fordi vi bare taber en hel generation på gulvet. Altså, det er der jo ingen grund til at smide... Altså, det vil da være lidt ærgerligt, ikke? Jo, men altså, der tror jeg også meget, det handler om lige præcis altså indsigt og udsyn. Altså, og der ligger jo rigtig mange også gode dokumentarer på Netflix og sådan noget, men det er jo igen det der med, at bruger folk så tiden på at se noget ligegyldigt binge-tv, eller ser de rent faktisk... Så noget som The Social Dilemma på Netflix, som jo faktisk er en super god udsendelse. Ja. Den har jeg faktisk ikke fået set. Ja. Så man siger, udfordringen er, at vi jo lige nu, som du siger, er i et vakuum på en eller anden måde, hvor teknologi, der er så overflod af den her teknologi, og vi er ikke kritisk indstillet over for det nu. Ja. Og der er jo også en problematik med, at hjernen jo ikke rigtig kan følge med. Altså, den har brugt 100.000 år på at komme hertil, og nu har vi så på 30 år udviklet noget, vi aldrig har set før. Ja, præcis. Så det er jo også en... Det er jo ikke de sociale mediers skyld, skal man skynde sig at sige. Nej. Men det er jo en præmis i hvert fald, ikke? Jo. Men hvis du skulle kigge sådan lidt mere overordnet på det, så kan vi gå ned lavpraktisk, hvad man selv kan gøre. Ja. Hvad er sådan... Du har lidt været inde på det, men hvordan tror du løsningen på den her problematik? Hvad er det? Er det bare regulering? Er det, hvad er ligesom... Hvad vil du tro? Måske en kombipakke, jeg ved det ikke. Ja, altså, jeg tror i hvert fald, både noget regulering, men også noget etik, ikke? Altså, man kan jo se, der er rigtig mange fra Silicon Valley, som har været både hos Uber og Google og mange af de store firmaer. Meta og sådan noget, som jo springer ud og begynder at gå den modsatte retning og stifter det, forskellige for foundations. Hvad det er sådan noget med blandt andet The Social Dilemma-filmen. Der er jo et hold bag, som har stiftet noget, der hedder Human Technology Foundation og sådan noget. Ja. Som jo går ud og oplyser omkring det her netop, og så siger, hvad er det, det gør, og hvor kan man bruge det godt, og hvor skal man måske lige prøve at bremse lidt op. Ikke? Men det er jo kapitalisme, så det er jo også noget med, at forbrugerne ligesom også skal...
sige, det behøver ikke være hurtigere, bedre og flere produkter, du ved, altså. Så der er lidt i det der med, og det tror jeg, det skal reguleres. Altså, hvad er det egentlig, man må bruge det til, og den magt, der følger med? Fordi ja. de har jo ikke altid helt styr på, hvad deres algoritmer laver. De bygger jo en algoritme, som er designet til at optimere hele tiden dit content eller de produkter, du godt kan lide. Ja. Og så er det en hvis du elsker småracistiske ting, og du ja. Har ting, så ender du bare med at kun at få det. Lige præcis, fordi så gør modellen jo det, at machine learning gør, at den bliver, at den hele tiden bruger de her positive bekræftelser til at udvikle sig i. Så det betyder jo, at dem, der egentlig har udviklet modellen, ikke nødvendigvis heller selv har styr på, hvor den ender henne. Grundproblematikken med kunstig intelligens, det er, at man udvikler noget, man ikke selv kan styre efterfølgende, eller selv styre efterfølgende. Og det vil den første lederregulering er jo at være sådan, holde nogen ansvarlig for, hvor lander det henne. Yes. Fordi kan man sige, så tror jeg nok, de skulle få styr på den. Ja, hvis du bliver holdt accountable for, hvor den algoritme endte henne. Ja. Eller hvad enten med at gøre ved folk, ikke? Ja, præcis. Hvad er ligesom skrækeksemplerne? Du må have et eller andet, du tænker, du tager med, når du sådan er, altså, er ude. Hvad er ligesom, er det sådan noget russisk valg, eller russiske, er der nogle ting, hvor man som siger, det her, der har vi virkelig nogle konkrete, beviste på, at det her, det er negativt for menneskeheden, eller hvad? Findes det? Ja, så det er jo noget af det, man er allermest bange for, ikke? Det er jo netop det der med, at demokratiet kan stå for fald og sådan nogle ting, ikke? Ja, for det ene ting er, at unge amerikanere dater senere, og hvad kan sådan, det giver ikke dybt nede i maven på mig i frustration. Nej. Hvorimod, hvis du fortæller mig, at vi kan rykke på et valg, så begynder min sådan retfærdighedssanser at træde i kraft, ikke? Ja, ja. Men det kan man simpelthen, fordi det er sådan noget med, hvor man kan gå ind og præge for eksempel folk, der er lidt påvirkelige inden for nogle bestemte retninger, kan man jo præge til at have holdninger. Så hvis nu jeg ved, der er en målgruppe her, som er god for mig, som jeg gerne vil påvirke, så kan jeg gå ind og definere den, og så sige, at jeg vil gerne have et par hundrede tusind af den her psykometriske tvilling, som jeg kan målrette mit content til. Og så kan jeg begynde at præge dem. Og så er det jo så, problemet opstår, fordi så er det, at fake news og de algoritmer, som man ikke har kontrol over, begynder at arbejde videre i den retning. Og så begynder folk langsomt, uden de overhovedet er opmærksom på det, at ændre deres opfattelse af verden og de ting, vi oplever, og de ekkokamre, vi er i og sådan noget. Og det er jo der, det begynder at blive lidt farligt, ikke? Så det er jo noget af det, man oplever rigtig meget i USA, hvor der er meget polarisering og sådan noget, ikke? Jo, og man kan sige, jeg oplever det også på den modsatte side. Når jeg kigger på min Instagram, så er det jo kun klimaaktivister og folk, der skriver til Mette, hvorfor nu taler du ikke om Palæstina? Du, det er det eneste, jeg ser. Ja. Så jeg føler jo, hele verden er ligesom mig. Ja. Altså, og jeg er med på, at det giver mig en dejlig følelse inde i kroppen, at jeg kan se, at alle mennesker, der er på sociale medier, er ifølge min optik jo ligesom mig, der synes, det er for dårligt, at vi ikke alle sammen kollektivt forsøger at redde den her planet og du ved, mennesker, der bliver bombet i den anden ende af verden. Ja. Og nu hvor du siger det, går det jo op for mig. Det er jo præcis det samme. Bare med omvendt fortegn. Altså, det er jo også en polarisering. Ja, det er det. For når jeg så møder et menneske ude i virkeligheden, som ikke er sådan, så er jeg sådan lidt, hvorfor eksisterer du? Hvad er der galt med dig? Ja, og det er jo fordi, de ikke ser det samme, som du gør. Deres feed vil jo være helt anderledes, måske. Hvad tror du? Okay, nu skal og det, man bare skal huske, det er, at der er jo penge i enighed. Altså, sådan nogen som Airbnb, som de fleste jo godt ved, har overhalet Hilton-dynastiet inden for 10 år. Både på værelser og på top revenue og på loyalty. Det er jo det, lige præcis det, de gør. Så hvis nu vi leger, du skulle til Barcelona, og du gerne vil bo max 400 meter... Det er spændende, det her. Jeg aner ikke, hvor du vil lande hen. Men vi leger, du vil bo max 400 meter fra stranden, og der skal være airconditioner inden for den her price range. Ja. Så kan det godt være, at de har 200 værelser, de kan vise dig inden for dine search criteria. Men de viser dig de 30 værelser først, hvor verden ligner dig selv. Nej. Jo, fordi Emil, du kan godt lide mennesker, fordi du kommunikerer bedst med folk, der ligner dig selv. Din personlighedsprofil. Jeg hader søst mennesker. Altså det må jeg bare sige, inklusive mig selv. Men det er sådan, det gør, fordi hvis... sådan er det jo. Så en hvid, lidt femset, lys fyr, der går op i... Interesserer sig for mode og biler, altså, så får jeg den samme person. Ja, fordi så klikker I, når I kommunikerer, og hvad hedder det? Og det chancen genialt. For, at du kan lide at være i hans hjem. Det er jo genialt. Ja. Altså, jeg hader det, men det er jo genialt. Ja,
Men det er psykologisk manipulation, og det er derfor, du skal udfylde noget prosa om dig selv også, fordi måden, du beskriver dig selv på som menneske i bisætninger og ordvendinger. Men det polariserer jo bare yderligere, for man ved jo, når folk møder mennesker, der ikke er som dem selv, så udvides deres horisont. Det er også derfor, sådan ghettoer som held over bæk, hvor alle bare er fuldstændig, alle mødre og datter, døtre, alle klæder sig ind til samme hår, så tror de jo, alle mennesker ser sådan ud, og så møder de en person, der ikke ser sådan ud, og så er de sådan, hvad er det? Ja. Du ved, hvor os andre, der er gået i en almindelig folkeskole, enten i København eller en anden by, har jo set et andet sådan diverse udsnit af befolkningen. Og det, det modarbejder jo det. Ja. Subtilt, men det gør det jo. Ja, det gør det. Det gør det. Men jeg tror også, man skal jo selvfølgelig også tænke på, at hvis nu jeg har 10.000 til en eller anden ferie, og den bare skal være fed, så kunne det godt være, at jeg synes, det var okay. Det er Airbnb's ansvar. Nej. Men også altså, pionneroplevelsen i det kæver, det er bare for lige at vende den lidt på den anden side også, og så sige, det kunne jo godt være, at jeg synes, at det var sgu lige meget fedt, at der var lavet et match. Sådan at jeg, for de 10.000 kroner, jeg havde at tage på ferie for, faktisk fik en rigtig fed oplevelse, og kommunikationen glæde. Ikke? Ja. Så man skal jo huske, ligesom der er skyggesider, så er der jo også nogle fede sider. Der, hvor problemet opstår, det er jo, når tingene kammer over. Okay. Ja. Nu, jeg forstår. Ja. Hvad kan man selv gøre? For nu vi snakker om lidt mere, at vi skal regulere, vi skal stemme på nogle politikere, som er for regulering. Det er de jo heldigvis fuld gang med her i EU i hvert fald. Ja, ja. Jeg glæder mig meget til at se. Jeg tror ikke, vi kan genkende den her verden om 5 år. Siger jeg altid, hele tiden. Ja. Men det holder jeg fast i. Ja. Men hvad kan du selv gøre, mens vi venter på, at nogle politikere når sig sammen og regulerer for os? En ting er selvfølgelig vores børn og alt andet, men hvad kan man gøre selv? Jamen, så kommer vi jo også ind på det, som den klub, vi to er medlem af her. Ja. Ikke? Fordi der, når man begynder at drive noget data på sig selv, både i forhold til at mærke efter, det kunne både være i meditation, men også breathwork, at man kan mærke, hvad gør det ved en? Bliver man opløftet, eller bliver man mere træt af at sidde med sin telefon hele tiden? Hvad gør det ved en, at man kigger blå skærm lige inden man skal sove, for eksempel? Nu er vi jo på min hjemmebane der, ikke? Så jeg tror, det der med, at man begynder at mærke, at jamen, mobilen, det er noget, jeg tilvælger, og det er ikke noget, jeg er afhængig af, og jeg gør det på nogle bestemte tidspunkter. Jeg føler også, at jeg er totalt afhængig af, at jeg skal hele tiden tjekke ting og alt det, så jeg er jo lige så slem selv. Altså. Okay, så slå notifikationer fra, det er en god idé. Det har jeg. Jeg har ingen notifikationer. Kun på sådan noget, folk skriver en besked eller ringer, for det er jo ligesom de gode gamle dage, ikke? Ja. Okay, så en solution derfra. Hvad kan man helt lavpraktisk gøre? Der findes der en eller anden sådan kold tyrkermodel, man skal uden... Er der et andet, man... Altså, det har jeg jo hørt mange mennesker snakke om, og der er også endda nogen, der snakker om sådan nogle timeboxes og sådan noget, men altså, det er jo kortvarigt, fordi folk finder jo altid tilbage til sin device igen, ikke? Altså, jeg tror virkelig, det er lidt ligesom kostændringer og alt muligt andet. Det er det der lange sejtræk af hele tiden at være i dialog med sig selv og sin krop, ikke? Og mærke, hvad det er, der virker for en, ikke? Altså, men altså, man ser jo flere og flere, der tager social media detoxes, og altså, ja, men ligesom jo oftere ligesom, folk gør det, jo bedre er det. Selvfølgelig, men ligesom detox i mad, altså, det er jo ikke den rigtige løsning. Løsningen er jo en permanent ændring. Ja. Det er jo ikke de 3 ugers juice-kur. Nej. Det er juice jo ikke, når man skal drikke. Nej, men rent sukker. Ja. Men du står, hvad jeg mener. Ja. Det er jo ikke de 3 uger. Det er jo de andre 89 år, der betyder noget. Yes. Okay, det er egentlig meget godt råd. Så i stedet for at sige, at jeg skal bare være fra min telefon i en måned, så nej, find en sund balance allerede nu, eller mådehold, er jo måske virkelig ordet, ikke? Altså, jeg tror i hvert fald, sådan som verden kører i dag, hvor alt kører digitalt, ikke? Og specielt hvis det fortsætter den retning, og som vi også ser ude i Kina, ikke? Ja. At alt bare for du kan du lave lægekonsultationer via WhatsApp og blive skilt og alt muligt, ikke? Altså, jeg tror bare, den smartphone, det er en del af vores liv. Det er en præmis. Ja. Så det handler om at lave regler for sig selv, hvordan man bruger den. Ja. Hvordan tingene ligesom... Altså, hvordan man ligesom har regler omkring det her produkt. Det er ikke en forlænget arm af dig selv. Ja. Det er noget, du skal vælge til. Ja. Og så tror jeg, man skal prøve at blive bevidst om at sige, at når man står i nogle købsoplevelser som kunde, jamen det er måske okay, man bruger algoritmer. Jeg nyder for eksempel også ved Zalando, at jeg ikke skal sidde og bruge 1.000 år på at lede efter den rigtige kjole. Selvfølgelig. Den kender dig. Det er nemt. Den kender mig. Ja. Så det er okay, de bruger min data, hvis de bruger det rigtigt. Ja. Så der er noget der i, hvor vi forbruger nok kommer til at kigge på, hvor en etisk måde at bruge tingene en på. En bevidsthed om, at der er nogle kræfter, der modarbejder os, og hvad det er for nogen. Det er jo simpelthen bare at høre sådan et program som det her. Yeah. Tænk over det, når man sidder og kigger. Gud, det er sjovt, hvordan det er altid det samme content, vi alle sammen ser, og hvor det er spændende. En bevidsthed om det er step 1, og så efterfølgende lave nogle regler for sig selv. Jeg synes rigtig godt det der med at tilvælge telefonen. Jeg skal klart blive bedre til det. Vi prøver derhjemme og sådan noget, når vi har spist og sådan noget, så lægger vi den bare væk. Yeah. Og det er baby, også når jeg er sammen med venner og sådan noget, og folk ligger med telefonen opad, så kan vi minimum vende den, eller kan vi virkelig bare tage den og smide den
ud og væk. Præcis. Prøv, vi kan ikke, vi kunne snakke sammen i 10 timer, men jeg efterlader dig her. Du kommer til Otto Busses vej, hvor du skal ind. Jeg skal ind, Og så du stiger bare ud her, og så, så jeg trykker på den der for dig, for at se, hvor fancy det her det er, ikke? Fedt, Emil. Tusind tak for i dag. Fornøjelse. Godt at møde dig. Jeg håber, vi snakkes ved en anden god gang, ikke? Det gør vi. Det er godt. Hej. Hej. Dude. Nej, okay. Jeg skal lige trykke. Ja. Jeg troede, jeg vidste alt om sådan noget algoritmer og sådan noget, og følte også, at jeg var sådan rimelig sådan opmærksom på, når den gjorde noget negativt ved en. At det der med, at du bliver vist det indhold, du selvfølgelig gerne vil se sådan noget. Helt klart, hvad jeg ikke vidste var, at de ligesom udnytter det dopaminkick, der er, når man får først ikke så mange likes, og lige pludselig mange likes. Så det er ikke i real time, de likes, der kommer frem på din Instagram. Det er ikke folk, der liker. De holder dem tilbage. Så du kan sidde og blive sådan lidt dårligt, få lidt dårligt selvværd over, at du ikke har fået ordentligt likes. Og lige pludselig giver de dig en masse likes, for at lige give dig det der dopamin-rush der. Det synes jeg simpelthen, der er jo intet positivt at sige om det. Hvorfor gør I det? Hvorfor er I så fucking nederen? Altså, jo mere man kommer ind bag huden af sådan sociale medier og sådan noget, og ser, hvad for nogle metoder de bruger, jo mere finder ud af, at det er bare simpelthen ikke i orden. Vi skal have noget regulering. Kom så, Margrethe, hvis det er, eller hvad der regulerer. Er det hende? Jeg føler, hun kan løse sådan nogle problemer. Please. Du lyttede til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX.